Hey guys, ja, i dag vil jeg lige lave sådan en lille taste test med slik fra Menu, fordi at det kunne jeg godt tænke mig, og så tænkte, eller ikke, jeg kunne ikke tænke mig, men mange af jer har efterspurgt en taste test, og så fordi at min mor arbejder i Menu, så tænkte jeg, så kunne hun købe lidt med hjem, og så kunne jeg prøve at lave en derfra. Så ja, der er sådan 3 ting derfra, sådan, og det så, ja. Skal vi bare komme i gang? Ja, jeg har så lige nødt til på, for jeg har lige været i bad. Så. Okay. Så hun har lavet sådan en noget blandt selv slik. Så der vælger jeg bare sådan lige 2 til 3 stykker, vi skal smage. Jeg tænker, det her skal vi smage. Og så skal vi vel også smage sådan en her. Og skal vi tage 3 stykker. Ja, det kan vi godt. Hvad skal den tredje så være? Jeg er lidt krig med slik. Hvad synes I, hvis vi tager den her? Nej, den kan jeg faktisk ikke lide, så vi tager sådan en her i stedet for. Okay, så den første ser sådan her ud. Hvorfor kaster du den ned igen? Er du ikke en idiot, som render efter den? Jeg skal også selv gå. Jeg kunne høre, den kom. Nå, det var ikke dig, du kunne møde ikke, kan jeg starte eller noget? Jo, den har sgu da lige været deroppe. Og den er faktisk ikke engang selv god. Det købte jeg noget, altså. Jeg skal i hvert fald fra 1 til 10, så vil jeg nok give den en 4. Og så tænker jeg, at vi smager den her. Et almindeligt look. Og der er noget lakridshandel. Lakridspulver. Lakrids, chokolade. Mint. Og sådan noget lakridspulver udenpå. Den må faktisk give en 10'er. Jeg vil pille opad, fordi de er virkelig gode. Konsistensen er også meget blød, men stadig lidt sejagtig. Ja, jeg går meget hurtigt frem, fordi det skal ikke være en 10 minutters lang video. Så er det her øje. Ja. Okay. Det dufter faktisk meget godt sådan af blåbær. Okay, den smager virkelig meget af blåbær og hindbær sammen med mix blåbær. Den vil jeg nok give en 9'er. Den er mega god, men den er også sådan lidt meget sådan meget cremet-agtig. Og den er faktisk meget god. Men jeg vil ikke nok til skoen 10'er. Må jeg smage det der? Bare en lille bit? Nej. Man kunne have håbet, ja. Og den næste ting er... Så den næste ting er den her Halloween-kage. Den var også på Menu. Og den... Jeg tror, det kunne være en masse rinkage eller sådan noget. Den føles meget lidt, så... Ja, skal vi bare prøve at åbne den. Sådan der. Det lugter virkelig af chokolade, når man ikke snart kan åbne den. Skal bare åbne op i siden. Det er sådan, så kan jeg ikke komme ud. Så bliver den nødt til at åbne det, fordi ellers så er det der klistret fast. Så er det her, med det der papir på siden. Ja, det var der så. Okay, så der gik lige noget galt der. Så, okay, jeg tænker bare, vi skal have et stykke her. Skal jeg bare skære midt over? Nej, jeg skal bare lige et lille bitte stykke.
Bare lige sådan en lille. Okay. Det er sådan lidt. At de er godt på vej mod rekordbogen. Okay. Det kræver dog en del mere minutter, de allerede har balanceret med bolden. Og sådan gik tiden i Holberg-centret i Sorø i dag med rekordforsøg fra Helt klart en appelsin-glasur og nordjysk fingerfærdighed. Mikkel er 11 og kan stadig og kan løse og sådan hurtigere i de fleste. chokolade og masserinkage samlet. Jeg forestiller jer det. Rekordbog blev udgivet for 13 år i træk, og 60 børn fra hele landet samlet i Sorø for at sætte rekorder. Og Og så længe ikke bryder loven eller gør sig selv nu viser jeg en ting. Jeg åbner den ikke, men jeg vil bare lige vise jer den. Jeg spørger, at I skal se den alligevel. Ja. Og den er også på menu, fordi det var en menu taste test. Det er sådan nogle her grønkugler med Halloween. Må jeg åbne dem, eller? Hvad? Ja. Så åbner dem bare lige. Lige smager dem. Så lige så I er med på den. Okay. Så ser sådan her ud. Så faktisk sådan helt lidt sjovt ud. Jeg var ikke sådan en burger, men det dufter sådan mega godt. Så jeg glemte lige at sige, at den anden gav jeg en 9'er med en lille pil opad. Hvis du kender en, der ikke er fyldt 18 og som er vild med rekorder, så tjek lige vores hjemmeside. Så kan du nemlig læse, hvad der skal til for at okay, så den giver jeg en 10'er. Den er virkelig, virkelig, virkelig god. Det er bare normal romkugle med lidt chokoladesmag. Og så sådan lidt med orange krymmel, selvfølgelig var det med. Og den sidste ting er ikke fra menu, men som jeg nok har set fra min tidligere video med sin samlede haul fra Bilka eller sådan noget lignende. Hvor jeg giver 1 krone for det her tyggegummi. Og det er for normalen. Og det vil jeg egentlig bare smage. Fordi at, jeg tænkte, det kunne lige så godt komme med no-agtigt. Så ja. Så vil egentlig bare sådan smage det nu. Pakken den ser jo sådan her ud. Så der er jo bare Tyrrell Ice. It smells so bad. Okay, that is a yellow eye. Det er sådan lidt totalt-agtigt et. Ej, hvor glemt. Ej, fuck, jeg tror, det kom en skarp på. Ja. Så der er noget der, det ved jeg så overhovedet ikke, hvad er, men det er også ret ulækkert, men jeg prøver egentlig bare at smage det nu. Og ødelægger jo ens tænder. Se. Okay, det tror jeg skal over. Jeg skal lige vende tilbage, når jeg har fået skåret den her over. Så er jeg tilbage. Godt nok sin tid. Som I kan se. Så tænkte jeg sådan her ud ind i. Og det er fordi, du er i hugtænder. Ja. Jeg kan ikke engang klemme det ud. Fordi det er så hårdt.
lige til at løbe lidt ud. Så vi kan smage det. Det er videre sådan et normalt tyggegummi, man plejer at købe sådan et specielt kage. Det går jo godt. Fuck. Okay, nej, det er fysisk umuligt at bare byde ind til det. Okay. Okay, det er sådan pænt forestil dig kirsebær. Kirsebær og jordbær. Det er mega surt. Samlet. Nu kan jeg forestille mig, men hver gang jeg ser sådan noget, så bliver jeg så fanget af det, men jeg skal bare lige noget som helst, så bare. Wow, smag. Jeg ved ikke, om I ser det, jeg ser det. Stormester, ja. Ja. Hey. Okay, det er virkelig hårdt. Og tykke. Nej, jeg har fået den her plankange. Den her ting ren. Så var den her. Altså, hvordan kan man ikke falde for den og så? Det er helt ufatteligt. Jeg skulle virkelig have gode tænder for at tjekke det over. Jeg skal virkelig have gode tænder for ligesom at kunne tjekke i det også. Som et tyggegummi. Ja. Det er sådan super hårdt gummi. Altså det er sådan det. Altså virkelig hårdt gummi. Why not? Nå, og så elsker jeg at gøre det her. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare... Ej, okay, der gik lidt galt der. Jeg har bare ikke hvorfor, men det gør bare ikke lidt mørkt. Jeg har bare gjort sådan super mange dage, og jeg... Og bare lige så gør det i slow motion. Ja, det er bare sådan... Jeg har været i PC. Ja, jeg må bare tage. Så i morgen skal vi ud i kirken. Det hænger virkelig her. Der skal vi i kirken. Jeg skal konfirmere mere næste år, så du skal til 10 gudstjenester. Og så skal vi ud og træne. Så skal jeg hjem. Sammen med min veninde. Slappe af. Og lave noget sammen med min far. Vi har tit. Så har jeg faktisk ikke engang løgn. Og hvis jeg rammer, lige så snart jeg rammer 50 eller 100, lige så snart jeg rammer 50 eller 100 abonnenter, så laver jeg min allerførste giveaway, og jeg skal sørge for, at den bliver god. Virkelig god. Der kommer til at være nogle helt nye lipprodukter, måske en creme. Who knows?
Ej, for sent, når jeg kommer tilbage. Det kommer til at være noget slik og sådan. Jeg lige sådan nogle gode hjemmelavede squishies. Øreringe, der ikke har været brugt bare lige. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, det bliver godt. Det er som at det begynder at sådan... Og sådan... Støv. Og sådan... Men man slikker på det. Sådan noget. Altså prøv lige at se det der creepy noget der. Det køber jeg altså lige af, fordi det er så pænt. Creepy. Pink, den er lidt høj. Elbow spreader. Seriøst. Seriously right now. Ja. Elbow spreader. Men ja. Men ja, okay, den her video, den blev pænt lang. Det må I virkelig undskylde, at den blev så lang. Men der stod også på et tidspunkt spole 10 sekunder frem den her video, fordi at der var det sådan pænt kedeligt. Så jeg skulle spole 10 frem. Så ja, jeg vil ønske mig at afslutte den her video, inden den rammer 8 minutter. Ej, inden den rammer op på det nye tal, okay? Ja. Godt. Men så jeg vil sige meget undskyld, inden den her når 20 minutter, så er det sådan Så ja, det var egentlig bare alt for den her video. Så håber I vil prøve at købe ting fra Meny, fordi slikket derfra kan godt anbefales. Og jeg gav den her en 8. Ej, en 7'er, fordi det smager godt. Og det er sådan meget sjovt, det der er inde i. Men og så har jeg haft det i lidt tid sådan. Og så kedeligt. Virkelig kedeligt. Og så er det pænt hårdt. Så det vil man gøre, som jeg gør. Bare bruge det som en bols. Jeg bare bruge det som et bols, du sætter på, og så kan du tykke det til sidst. Ligesom slikpiller, der tykker mig ind i. Ja. Det smager mega godt. Men ja. Så det var lige alt for den her videos.